Velkommen til Marcelis Lystbådhavn, der er stedet, hvor Danmarks stærkeste mand skal kåres. 9 mand med en gennemsnitsvægt på 134 kilo skal dyste i 10 discipliner, hvor der gives fra 9 til 1 point. Den, der slutter med flest point, er Danmarks stærkeste mand. Ja, når han ikke i første øvelse. Næste mand er John Kalmer, en gammel kending, der blev alvorligt skadet i sidste års konkurrence. Vægten er øget til 119 kilo. John går videre uden problemer. Sprængning i venstre overarm i første øvelse. Men her er det benmusklerne, der skal arbejde. Der er en lille forhøjning midtvejs, så det er vigtigt ikke at gå i stå for at få et godt resultat. John får 32,3 sekunder. John er orangedygtig, og John prøver at være med trods sin skade i venstre arm. John er tæt på at slå Ebbe og Jan. Og så er det John på 721 kilo. Der er ingen afgørelse endnu, men John...